Velkommen til danskvandsport.com. Mit navn er Christian, og i dag skal vi kigge på det første afsnit i vores serie omkring udstyr til vandscootere. Og vi har valgt at starte med vesten, fordi at have vest på, når du sejler vandscooter, jamen det er et krav fra myndighederne. Det vil sige, at hvis ikke du har en vest på, jamen så får du en bøde, og den bøde den er på 1.500. Og efter sådan en vest her, den koster omkring 600-700 kroner, jamen så er det rimelig dumt ikke at have den del på plads. Det vesten skal opfylde, det er, at det skal være CE-godkendt, og det kan du se herinde i vesten, at der er et CE-mærke. Og hvis ikke den er CE-godkendt, jamen så får du altså stadigvæk en bøde på de 1.500. Vesten den har egentlig to formål. Det første er selvfølgelig, at den skulle holde dig flydende, hvis du ryger i vandet, og den anden del det er, at den tager også nogle slag, hvis du ryger i vandet. Det er relativt sjældent, man gør det, når man sejler vandscooter alligevel. Sådan en vest her, som sagt, så koster den cirka 600-700 kroner. Og hvis du passer den ordentligt, jamen så holder sådan en vest her i mange år. Der snakker vi i stedet mellem 5 og 10 år for sådan en vest her. Den her, det er fra mærket Jobe, som er en fantastisk god vest med en rigtig god pasform. Den vest, vi selv sejler med, det er den her vest fra Jetpilot. Og det, der egentlig er forskel på den, det er, at den er stadig lavet i neopren som vesten fra Jobe. Men den her vest, den har lidt flere funktioner. Den har blandt andet lommer her i siden, og de her lommer, der kan man have sin telefon i. Den skal selvfølgelig være i et vandtæt cover, hvis ikke det er en vandtæt telefon. Og så har den simpelthen også en lomme her til enten dit bumkort eller dit kreditkort. Og det er faktisk en ting, vi bruger relativt meget, når vi sejler på tur. Jamen det er selvfølgelig at sejle et sted hen, hvor du kan få noget at spise, så det er rart, at man har sit dankort og sit bumkort på sig i vesten. En anden ting, der er meget rart, det er i de her lommer, hvor der er plads til telefonen, at hvis nu du skulle ryge i, jamen så har du faktisk din telefon på dig, den ligger ikke på vandscooteren. Og på samme måde, hvis du går fra vandscooteren, når du er ude at sejle, jamen så har du din telefon på dig i vesten. Derudover så har den nogle D-ringe, hvor du for eksempel, hvis du sejler Yamaha, jamen så har du mulighed for at hænge din dødmandsknap fast i vesten i de her D-ringe. Samtidig så har Jetpilot lavet en lille genistreg, og det er, at hvis du har nogen bag på vandscooteren, jamen så er der de her håndtag, så den, der sidder bag ved dig, ikke har hænderne rundt om maven af dig, men faktisk kan holde fast i de her håndtag på siden af vesten. Og det er noget, som Jetpilot har taget patent på, og derfor findes det kun på veste fra Jetpilot. Den her vest er omkring 5 år gammel, og som I kan se, jeg har brugt den rigtig meget, og den ser jo næsten ud som ny. Jeg har dog skiftet til den seneste model fra Jetpilot, og det er fordi, at den seneste model her, den kommer i en mere visuel farve, og det vil sige, at det er nemmere at se dig for andre, når du sejler. Men også hvis du skulle ryge i vandet, jamen, så er det nemmere at se, hvor du er henne. En ting, som jeg glemte at nævne på den anden vest, er selvfølgelig også, at der er en holder til GoPro her. Så hvis du har et GoPro-kamera, så er der mulighed for at montere den her på vesten. Og det fungerer faktisk også rigtig fint. Det nye ved den her vest, som er et 2024-model, det er, at de her håndtag i siden af vesten, de er nu lynet ind i vesten, så de ikke kommer til at rive fat i noget, hvis ikke du bruger dem. Så er der mulighed for at lyne dem fast. Ellers er det stort set den samme vest som den tidligere model. Men det her, det er en super god vest til omkring 1.200 kroner. Og den holder i mange år. Jeg regner med, at jeg har den her i hvert fald i de næste 5-7 år. Hvis ikke Jetpilot kommer med noget federe. Så alt andet lige, jamen så skal du forvente, at en vest koster fra cirka 600 kroner og op til 1.200 kroner, hvis du vil have alle de lækre features. Og det koster jo sådan cirka 1.000 kroner at tanke vandscooteren. Så hvis nu du skal se på det, at du har det i mange år, jamen så anbefaler vi selvfølgelig at købe en vest, som der er lækker at have på, og som har alle de lækre features, der gør, at sejlturen bliver en rigtig god oplevelse. Især det her med, at du har mulighed for at have dit bumkort med, og der er lommer til telefonen. Det er noget, som jeg personligt er ret glad for. Så det var lidt omkring veste. Vi ses i afsnit 2, hvor vi vil komme ind på den næste type udstyr, som man skal have som vandscooterejer.